Nej, men tænker lige over det. Gør hun det? Ja. Så den vrede besked, hun har lagt på min svar, den skal jeg ikke lægge noget i. Ved du hvad? Alex, for helvede, hvad har du gang i? Hvad er der i vejen med dig? Har du taget coke? Nej, jeg har bare fået lidt for meget kaffe. Stor kaffe med mælk. Mælk? Har jeg fået. Prøv at høre her, der kommer en klokken 6, og den her, den er sikker, hvis ikke du ødelægger. Klokken 6, Mark, prøv at, jeg har et forældremøde. Jeg håber, det er for sjov, Alex. Sort kaffe? Nej, det kan blive lidt svært, når der kommer mælk i, ikke? Alex. Hvid kaffe. Kom. Alex. Okay, jeg tager den, og jeg skal nok lukke den. Godt, men du skal da aflevere bilen til mig. Jeg skal bruge den, jeg skal tåle den. Men hvordan fanden, havde du tænkt dig, at jeg skulle tage bussen derop, eller hvad? Det må du vente dig til, for på mandag har du ikke nogen bil mere. Og nu får du lukket den handel, ellers har du heller ikke noget job. Slap nu af, jeg lukker den. Det er et spørgsmål om talent. Prøv lige at vente. På en betjent. Nede i ærlige bælt. Freestyle. Okay, det her, det er en kaffelatte. Ja. Ja, jeg skulle have kaffe med mælk. Det er det samme. Jeg ringer lige tilbage, Mark. Prøv. Det er det så godt nok ikke, Trond, det var. Kaffe latte, det er en balje sødmælk med et lille espresso skud oveni til nybagte mødre, der ammer, og andre folk, der ikke kan tåle smagen af kaffe. Men kaffe med mælk, som navnet indikerer, er kaffe med mælk. Og den forskel har de måske ikke lært dig på din 3-årige barista-uddannelse. Men det er rigtigt, den har du slet ikke. Nej. Du har bare solskærm, og så står du og spiller Mr. Mokka, når du aldrig har smagt en kaffetår i dit liv. Og jeg bebrejder dig ikke. Det må også være væmmeligt at få varme væsker ind på sådan et metalstativ, men derfor behøver du sgu da ikke stå og ødelægge mit humør. Og vente med en tober, lukket inde hos en kvinde krop. Herligt i natten, ligger tæt alligevel. Mens de venter på lørdag eftermiddags held og lykke. Hun er fri, mens de tumler. Kom så, gå med jer, mand. Er I bange for de vilde blomster? Hvad fanden sker der? Se også, vi børn, vi er glade. 50 point, mand. Duk! Hold nu væk, næse, mand. For helvede, mand. Hej, skat, det er mig. Ved du hvad, det der forældremøde i aften, det bliver du altså nødt til at tage selv. Det gør du bare ikke. Bror, hør, jeg har en stensikker køber, og han kan kun kl. 6. Alex, vi havde en aftale. Ja, det ved jeg godt, men jeg er sgu da under pres for helvede, altså. Kan du ikke prøve at tænke på nogle andre end dig selv for en gang skyld? Jo, selvfølgelig. Tak for hjælpen. Vi ses i aften, ikke skat? Kom for satan!